Kan I se? Ja. Skal vi være på forsøget, eller skal vi? Nej, så løb stærkt. Ej, det er jo pas på. Hey, hvad så? Ej, det er jo pas på. Hey, hvad så? Og stop, hold! Nej, vi er nu. Hold det her ved. Det skal være det her, vi er skilt på poppen, dyr. Nej, men Kisse, hvad gør vi med indkøbsvognen? Den er bare stået. Vi smider lige indkøbsvognen herovre. Gør du ikke, det der. Du lader den stå. Og så rolle nu, knaldrøv. Din forbandede knejtrøv. Vi er altså bare nogle knaldrøv derude af mor. Din forbandede knejtrøv. Du er en forbandede knejtrøv, du er. Klapper du med hatten, eller hvad? Grineren. EM 92, 30 år, fyr den af. EM 92, 30 år, fyr den af på hver nu. EM 92, 30 år, fyr den af. Fyr den af, dyt. Det vil vi skænke på. Jeg tror, de andre, de tager hjem, dyt. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg tror ikke, de andre, der kan lide os. Nej, det er lige meget.